kommer fra Bænken, så den har lige to takter. Scenekunstneren Marie Jensen har fået en udfordring. Godt, vi kunne komme. Min største udfordring indtil videre, den har været at få folk til at komme. Vi kan lige så godt få lidt en fornemmelse af, at den har sådan lidt en mars-ting over sig. I knap en måned har Marie Jensen været i gang med at få mænd, der normalt befinder sig på skyggesiden, frem i lyset. Jeg står ikke med performer her, som skal ind og spille noget og efterligne virkeligheden. Jeg står med performer, som lever den og er i den hver dag. Vi er på Møltrup optagelseshjem, hvor hjemløse mænd kan finde sig det hjem, de mangler. Møltrup har betydet ufattelig meget for mig. Og mange øver sig nu i at dele sine historier med et publikum. Ah, det er sådan lige, det er lidt hårdt lige at snakke om. Men altså, jeg lå derude ved at dø i min mors arme, og hun er så gået til psykolog og sådan noget. Marie Jensen er rundt i alle hjørnerne på optagelseshjemmet for at finde talentet frem. Hvad kan den her så? Er det til penge? Men det er svært at vide, hvor mange af dem, som Marie finder, der rent faktisk også kommer, når det hele skal vises. Og så undervejs, så siger man... Og der er en, der faldt i, og ikke kom. Det er træls. Enten kommer man ikke, eller også så går man på druk, eller også sidder man surmuler et sted. Så jeg forsøger sådan at holde en god stemning omkring det her, og mine egne forventninger, de rykker sig jo også hele tiden. Lad os ikke gå i panik. Nej, okay. Det handler om at bevare de københavnske ben, godt plantet i den jyske muld. Også selvom den hestevogn, der skal fragte lirakassemanden, er splittet ad i atomer. Så udfordringen lige nu er at få lavet bunden i den, og så skal det males. Samtidig skal der også sorteres i de mange forslag, der hele tiden dukker op. Det er ikke bare min, vi skal komme op på scenen og lave ting, så går vi hjem alle sammen. Der skal være noget underholdning, ikke? Vi skal lære noget underholdning, det er det, jeg er ude efter. Du kan sætte kor i den ene side, hvis du vil. Midt i alle forberedelserne, det er fint sådan her. Kan en tanke godt komme snigende. Det var måske også lidt våget at bare sige ja. Til gengæld er lønnen stor, når dagen så kommer, og det hele lykkes. Jeg er blevet overrasket over at møde nogle mænd med en stor bagage, kan man sige, på både godt og ondt, og som har været meget generøse i forhold til at dele ud. Esben, jeg tænker ikke, at I kører bare meget lige så stille og roligt.